Det er Alex. Velkommen tilbage til et nyt afsnit i vores lille modtede 1.15-serie her. Jeg er ude og kigge mig omkring. Jeg så lige, at der var en ild herovre, så var der nogle køer. Der kan vi lige samle noget læder op. Vi får brug for en masse læder. Og der er ikke nogen køer i nærheden af, hvor vi bor, så det er ikke så godt. Så vi lige starte med dem her. Og så håber jeg på i dag, at vi kan få lavet en af de der ting, der gør, at vi kan samle mobs op. Imprisonment mob, imprisonment tool, tror jeg det hedder. Og så jeg herovre i det fjerne, der var sådan en røgsøjle. Så det er ikke noget, jeg har lavet. Det kan være, at det er en village, måske. Se der. Og hvis der er, kan det være, at de har en af de der biblioteker, hvor vi kan røve alle deres bøger. Så vi kan få lavet vores enchanting lidt bedre. Så vi ikke bare skal have level 1 enchant. Der er dem her. Dem har jeg faktisk ikke nogen af endnu. Jeg hørte en villager. Hallo? Hej. Hvad vil du? Nå, du står inde i en busk, så kan man ikke snakke med dig. Det er rigtigt. Har vi noget, vi kan smide her? Vi har fået en kartoffel. Fedt. Du kan få den der. Værsgo. Nu kan jeg snakke med dig. Nej, han har ikke nogen trade. Så ryster de på hovedet. Okay. Lad os se, hvad vi har her. Hvad har vi herinde? Hallo? Du er en Fletcher. Emeralds. Okay. Æg. Fedt. Vi skal have lavet en æggefarm. Det ville være rigtig godt, hvis vi kunne det. Det der kan vi godt droppe der. Det kan du få. Værsgo. Tak for din æg. Og det er den her. Jeg skal nok i virkeligheden bruge noget andet. Mit svær er ved at gå i stykker. Gå lige væk, blade. Ja, der er en haybale nedenunder der. Okay. Tag dem her væk. Man stikker sig også på dem, hvis man går ind i dem. Så man kan bruge dem til at passe på sit hus, hvis man har lyst. Okay, så er vi hernede igen. Vi kender aldrig vores vejen tilbage. Kan jeg få lov til at komme igennem her? Okay, hvad har du? Du har mad. Du har masser af potatoes. Det er rigtig godt. Og der er lidt mere mad her. Det kan vi tage i stedet for én gunpowder. Okay. Så det var to huse. Er det virkelig alt? Lad os prøve at kigge på kortet. Det kan være, at vi ser, hvor mange huse der er. Okay, vi er... Hvor var de ved at være henne? Vi er det her hus. Så der er i hvert fald et der og der. Det ser ud som om, der kun er tre huse. Det er godt nok en lille village. Det kan være, at jeg skal skrive det ned, hvis jeg skal bruge nogle villages. Vi har været inde i det der hus. Og der var et dernede. Hvor er så det sidste henne? Hallo? Nå, det er ikke sikkert, jeg kan finde det. Jeg løber lidt videre og ser, om jeg kan finde noget mere læder. Der var ikke... der er et hus mere der. Lad os prøve at se, hvad der er det. Jeg håber, der er biblioteksbøger, han har sagt. Nej, det er det, vi har været i. Ja. Okay, prøv lige at vente. Der. Og derop. Så vi skal sydpå. Og det er så svært at se på den lille pil deroppe i toppen, hvilken vej man skal gå. Vi har været i det der, og så må det sidste være herover et eller andet sted. Eller har vi ikke været inde i det her? Jo, det har vi da. Hvor er det sidste så han? Det står her. Det er svært at se ind i skoven her, hva'? Hey, der er en lille et barn. Hallo, kan jeg hugge dine ting? Emeralds. Ja tak. Joink og mad. Ja tak. Sorry, du får ikke noget at spise i aften, mand. Du må ud og finde noget mad et andet sted. Og her er en campfire mere. Kan jeg vide, hvorfor der er det? Nå, jeg løber videre. Og jeg kommer tilbage om 2 sekunder. En ræv. Jeg har aldrig set en ræv før. Hvad gør man med en ræv? Hvordan får man den til at gøre... hvad laver du? Hallo? Ræv, hvad vil ræven have? Vil den have de her? Hallo? What? Det er som om der er en... Er der en zombie hernede? Det lyder som om der er en zombie dernede. Jeg skal lige... du har ingen æg. Heja! Okay, hvor blev den der ræv af? Den er derovre. Hvad gør man med en ræv? Jeg har ikke mødt dem før, så jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Hallo? Vil du have nogle af dem her? Her. Skal man stå stille ligesom med en kat? Her. Vil du have sådan en? Værsgo. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg gør med en ræv. Skal jeg give den... Noget med, at man kan give den et svær eller et eller andet. Jeg ved det faktisk ikke helt. Nå, men jeg har bare ikke set dem før, så jeg blev lige sådan... en ræv. Noget, jeg ikke har set før. Jeg har heller ikke set pandaer endnu.
De er selvfølgelig Bamboo Forest, så vi ser dem ikke her. Men jeg er bare ude og kigge mig omkring, så vi kan finde noget spændende. Yes. Jamen se nu her, hej med dig. Hvad vil du sælge? Sea Pickle, Glowstone, Nautilus Shell, Pumpkin eller Packed Ice, alt sammen for Emeralds. Jeg har godt nok to, men goddag til dig også. Men nej tak. Men tak fordi du kiggede forbi. Okay. Det var morsomt. De plejer at dukke op i dit hus. Nu fandt jeg ham her, mens jeg er ude at gå. Se om jeg kan finde flere køer. Jeg har kun 12 læder. Det er slet ikke nok. Oh, det ser ud som, vi har fundet en mere af dem her. Oh. Nå, unge. Gå væk. Der er nogen, der kan lide dig. Reddet af græs igen. Det ser ud som, vi har fundet endnu en af de her dungeons her. Lad os lige prøve at se, hvad den hedder faktisk. Hvad er det? Options, mods, generators, nej, det er ikke den. Dungeon crawl hedder den, okay? Så, dungeon crawl. Det her, det er ikke den samme, jeg har kigget på mit kort. Lad os prøve at se, om der er noget. Jeg tror nok, der var noget af den her sidste gang, oppe i toppen i hvert fald. Jeg må hellere lige lave et nyt waypoint. Dungeon 2 kalder vi den bare. Sådan. Og så lad os prøve at se, om der er noget heroppe. Og så når vi har noget bedre gear, så kan vi prøve at gå ned i en af dem her. Der er en af de her name tags. Der kan vi godt tage. Der er lidt gunpowder. En pip med det. Og piercing 1. Ingen anelse om, hvad den gør. Nej. Men der er den her. Lad os se, hvad kan vi smide. Vi smide... Jeg ved ikke. 3 string. Åh, oh, hej. Hvem? Hvor? Hvem kalder? Er der noget her i? Der var ikke noget der i. Okay. Nå, du er der. Okay. Der er en grund til at snakke med ham. Allerede på level 35, så... Det ville være fedt, hvis vi kunne have level 30 enchantment snart. Men jeg ved ikke... Det er virkelig svært at finde læder. Der er næsten ingen køer. Der er masser af form, men der er ingen køer. Meget mystisk. Okay, jeg løber hjem. Nej, se nu her. På vej hjem. Fandt jeg en af dem her. Hej. Hvad, du vil gerne spise bambus, og det er selvfølgelig over det hele. Jeg ved ikke rigtig, hvad man skal bruge dem til. Hvad kan de? Hvad kan du? Hvad ved du? Han er ret nuttet, men jeg ved ikke, hvad man kan bruge ham til. Hmm. Nu har jeg i hvert fald set, hvor der er en. Og jeg har koordinaterne i videoen, så... Jeg har været rundt op i toppen af træerne her, fordi... Og løbe rundt nede på junglegulvet, det er endnu værre. Er vi ikke snart hjemme? Jeg er der. Vi skal... Derover. Okay, jeg er der næsten. Lidt endnu. Jeg kunne godt tænke mig at lave nogle flere maskiner. Så jeg tror det første vi skal gøre. Nu har vi jo strøm for vores vindmølle derop. Vi kan lave en smelter. Men vi kan også lave det hedder en enrichment factory. Og der starter man med et enrichment chamber. Og der skal vi bruge steel casings. Der skal vi bruge noget steel. Det har jeg lavet og kogt. Så lad os prøve at tage de her ting. Jeg ved ikke hvad vi skal bruge af det. Og så har jeg gemt noget iron ore, så vi kan prøve at enrich det. Lad os prøve at se, om vi kan starte med at lave... vi skal nok bruge to af dem her i hvert fald. Det var derfor, jeg var ude og hente sand. Det var fordi, jeg havde ikke mere, glas. Så enrichment... Den der. Okay. Enrichment chamber. Og så kan vi lave den her. Så har vi en energized smelter. Og lad os se, om vi kan lave den her så. Enriching factory. Okay. Og den der smelting factory. Så lad os prøve at tage enrichment først her. Der, og så der. Og de får strøm. Yes, så lad os prøve. Og hov, nej, kan ikke give mig det der. Skal ikke ligge på gulvet og flyde. Lad os prøve at tage det her jern og putte herind i. Så tror jeg nemlig nok, den fordobler det. Sådan. Og jeg tror nok, vi kan gøre sådan her. Ja. Lad os prøve at se, hvad den gør. Den kan vi selv lave speed upgrades på. Så side config. Output eject, og så skal den output blue til siden, det ryger sig herover. Der kommer 6, og så kan vi måske lave en kasse, en kiste, dulut, og se om vi kan putte den der her ind i direkte. De larmer godt nok, de her maskiner, så skal vi også få den her til, og det var ikke det, vi skulle. Den der, output eject til højre, så kommer der jern ind der. Jeg ser, der er 12. Og den kan så lave mere end en af gangen, de her maskiner her.
Så nu får vi 16 jern i stedet for kun 8. Det er jo rigtig fedt. Hvad skal vi så lave ellers? Så er der en crushing. Så kan vi knuse ting og måske få mere ud af det. Compressing, combining, purifying, injecting, infusing, sawing factory. Okay. Og så har vi nogle energy cubes her til at opbevare strøm. Det kan være, at vi skulle gøre det på et tidspunkt. Men jeg kunne faktisk godt tænke mig at få lavet den der. Og hvad var det nu, den hed? Den, vi skulle lave rubber i. Åh, det skal jeg lige. Jeg skal lige tænke mig om. Jeg kan ikke huske det. Okay, den hedder en latex processing unit. Men der skal jeg have en spand mælk. Det skulle jeg have vidst, inden jeg løb ud i verden. Redstone og jern, det kan vi godt. Så jeg skal faktisk ud og hente. Jeg skulle have fået flere køer. Okay. Der var for øvrigt en, der spurgte mig i kommentarerne, hvad det er for en mod, der gør, at jeg kan holde shift ned og så trække items frem og tilbage. Jeg ved det ikke, så hvis en af jer ved det, hvis ikke skrive det i kommentarerne, så jeg kan give beskeden videre til vedkommende, der spurgte mig. Det ville være rigtig fedt. Jeg skal have dem her med. Jeg har lavet mig en ny økse, jeg fik experience boost på den. Det var rigtig fedt. Så jeg skal på den igen. Nu vil jeg sove, og så vil jeg løbe ud i verden. Se her, mechanisms currently in alpha. Så. Der er også en, der spurgte mig om, hvilken modpack det her det er. Det her er ikke en modpack, det er bare noget, jeg selv har lavet. Og hvis I kigger i afsnit 1, der kan I se, hvilken mod der er i den her lille modpack, jeg har lavet. Og så kan I lave den selv, det snakker jeg om i det første afsnit. Så det kan I prøve at kigge på der, hvis det er, I vil prøve at have nogle af de samme mods. Men jeg vil løbe ud i verden og se, om jeg ikke kan finde en ko og malke. Så vi kan komme i gang med at lave noget rubber. Det ville være fedt. Og nu løber jeg nordpå, fordi jeg har ikke været heroppe før. Ikke ret langt i hvert fald. Og så vil jeg se, om jeg ikke kan finde nogle køer. Ja. Så jeg kommer tilbage, når jeg har fundet lidt flere ting. Der er nogen lige her. Det er ikke ret langt hjemmefra. Fedt. Så lad os tage nogle af dem. Eller malke dem, mener jeg. Sådan. Og så... Og nu ved jeg, hvor det er. Jeg bor lige heroppe over, der er 300-400 blocks eller sådan noget. Nu lader jeg dem lige være, så kan jeg komme op og hente dem, når jeg kan samle dem op på en eller anden måde. Jeg kan også lede dem ved hjælp af hvede, men det tager simpelthen så lang tid. Og leads, jeg har ingen rubber, eller ingen slime nu, så jeg kan ikke lave leads. Og der er ikke vand hele vejen, så jeg kan heller ikke sejle dem. Så jeg kan selvfølgelig lave rails, og så køre dem på rails hele vejen hjem, men... Det gider jeg faktisk heller ikke. Nu er vi også snart, hvor vi kan komme og lave de her enrichment chamber. Jeg fandt en spawner lige her et eller andet sted. Ja, jeg skrev ned, hvor den var henne, så jeg kan finde den igen, når jeg kan samle den op. Så nu løber jeg hjem, og så kan vi se, om vi kan lave det der, den der maskine, der laver gummi. Det ville være fedt. Så er vi hjemme igen. Jeg har sat den her maskine til at lave noget mere stål. Men lad os prøve at se, om vi kan lave den her. Så vi skal starte med at lave en den der, så vi skal lige have nogle af de her. Sådan. En pity, hvad hed den? Pitiful machine, et eller andet. Machine frame. Okay. Og så den her. Jeg mangler en spand mælk. Hvad? Og en furnace. Jeg har da spand mælk. Okay, lad os prøve at lave en furnace, så. Det kan være, den ikke kan finde ud af det. Kan den ikke... Latex bucket. Hvordan får jeg den? Jeg tror, det var mælk. Hvordan får jeg en latex bucket? Hvis ikke jeg kan... Den her bruges til at lave latex. Hvordan får jeg latex, hvis... Okay, det må jeg lige prøve at slå op. Okay, så det er lige her latex. Hvad skal vi lave? En fluid extractor. Fluid extractor. Den her. Der skal vi lave en med dem. Så skal vi have lightweight pressure plate. Det er bare guld. Okay. Backspace. Og en piston. Og noget jern. Kan vi lave en mere af de der? Ja, lad os lave den. Og så fjerne det der. Og lave en af dem der. Og hvad mangler vi så? Så mangler vi en piston. Det burde vi også kunne lave. Se om den her kan finde ud af det. Lad os bare lave en for nu. Okay, så har vi den her. Kan vi sætte den her hen? Fluid extractor. Så kan vi give den træ, tror jeg nok. Hvordan gør jeg det? Nej. Prøv at se. Latex. Fluid production.
Fluid Extractor. Det er den, jeg har lavet. Hvad er det her? Show Working Area. Skal jeg så? Hvordan? Nå, det er den forkerte vej. Den vender den forkerte vej. Okay, lad os prøve at se, om vi kan gøre det om. What? Nej, kom herned. Jeg kom, det var faklen, der snød mig. Ah, nu går for den der. Og så laver den latex. Og det skal jeg så putte i en spand, måske. Lad os prøve at komme af med det her. Det kan godt være, at vi skal lave nogle stykker af dem. Vi skal nok have en spand mere i hvert fald. Sådan. Okay. Hvornår er den her færdig? 92. Det er godt et stykke før, der er nok til en hel i hvert fald. Så nu får vi latex. Okay, hvad er det her? Latex. Nå, det er hvilken vej, den skal spytte det ud, tror jeg. Og areas. Der kan sikkert bede den om at tage et større område. Hvad er det her fra? Det er fra Industrial for going. Industrial, så kan vi lave de her range add-ons, tror jeg nok. Så skal vi lave en dissolution chamber. Okay. Så skal vi lave dem alle sammen i den der dissolution chamber. Og det er... Nej, vi kan ikke, fordi vi har ikke plastik endnu. Okay. Men det kan være, jeg bliver nødt til at vente på den her. Jeg tror, jeg laver en fluid extractor mere. Så kan jeg måske gå dobbelt så hurtigt. Det gør jeg lige, og så når jeg har nok latex, så kan vi komme lidt videre. Så blev den her fyldt helt op. Jeg har lavet en mere. Jeg har faktisk lavet to mere. Men de skal alle sammen bruge strøm, så nu står de bare lige og arbejder. Men nu har vi en spand af det her latex. Lad os prøve at lave den her. Og se, hvad den gør. Kan vi... vi kan godt putte strøm ind i væggen derinde. Har jeg mine strømkabler? Det tror jeg ikke, jeg har. Der. Lad os prøve at se. Der. Og så sæt den her. Sådan der måske. Nej. Ikke til at vide, hvordan de vender. Sådan. Den skal have strøm. Og så skal den have... Den skal selvfølgelig have fluid. Kan jeg bede den her om at pumpe det ud til højre? Der er ikke nogen fluid cables, så jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Kan jeg gøre sådan? Gør det noget? Så kan jeg måske bede den her om at skubbe... Nej, så jeg kan ikke bede den om at pumpe det her ud. Og den her har ikke nogen water, hva'? Skal den have vand også? Lad os prøve at hente noget vand, så kan vi prøve at putte noget i. Joink. Joink. Så kan vi lave en kilde hernede. Et eller andet sted herover. Sådan. Og således. Kan jeg så smide vand ind i den der? Det kunne jeg godt. Hvad så med den her? Den er ikke færdig endnu. Den er næsten færdig. De har ikke engang spist et stykke træ endnu hver. Så den bruger ikke så meget træ. Hvad er det her for nogle... hvad kommer de fra? Basic... Universal Cable. Ser den ikke, hvilken mechanism? Er der en eller anden form for wrench til at samle de her ting op? Der er noget, der hedder en configurator. Skal vi prøve at lave sådan en? Det kan være, vi skal bruge den til noget. Så skal vi op og hente noget loopies heroppe. Giv mig noget loopies. Sådan. Okay. Configurator. Så skal vi have en energy tablet. Har vi flere af dem? Har vi ikke. Hvordan var det nu, vi lavede dem? Det gjorde vi med de her energy tablet. Kan jeg lave en? Nej, okay, så skal vi have redstone og iron i den der maskine. Det må vi lige vente med. Det kan være, den her snart er færdig. Ja, det har ikke lang tid. Så skal vi bruge en spand. Gider vi så bare ikke smide det her ind i? Vi skal godt putte vand i den her, mens vi venter. Sådan. Det skulle ikke tage så lang tid. Var det nok? 6. Lad os putte 8 i. Se hvor meget den bruger. Kan vi se, den der var færdig nu? Sådan. Nu gør den et eller andet. Aha! Tiny dry rubber.
Og det kan vi bruge til at lave de her store, og dem kan vi så lave om til plastik, og det kan vi så bruge til at lave alle mulige forskellige ting. Plant gatherer, mob slaughter factory, sewage resourceful, block breaker, en sewer. Jeg tror den her, det er den sewer, der samlede XP op. Det er det ikke. Den laver noget, der hedder sewage. Og der er sådan nogle conveyors med også. Det er lidt spændende. Water condenser. Se, sludge refiner, den laver det der sludge. Straw, plant fertilizer, sewer, conveyor belts, meat feeder, der lyder spændende, dissolution chamber, fluid placer, fluid collector, block placer, animal feeder, animal ranch, og så dem her, der skal vi nemlig bruge det her plastik. Så vi skal faktisk ind i Nether og hente noget. Den lavede 10 ud af en spand. Okay, det kommer til at tage frygtelig lang tid. Så vi skal have nogle flere af dem her. Okay, det kan være, at jeg kan tage den der væk. Den skal vi ikke bruge for tiden. Så kan vi nemlig tage den sidste af dem her. Sådan. Og den skal så have et stykke træ foran. Bop. Eller hvad? Jo, sådan. Så går den nemlig også i gang med at lave latex. Okay, så har vi tre af dem her, der står i gang med at samle latex, og for hver spand, og prøv at se, den brugte 5 spande vand og en spand latex, prøv at lave 10 dry rubber. Og dem skal vi bruge 9 af for at lave en af dem, og det bliver så til en af dem der. Vi skal bruge rigtig meget latex. Jeg ville ønske, at vi kunne flytte fluid på en eller anden måde, det ville være fedt, men jeg ved ikke, hvordan. Hvad er problemet? Jeg tror ikke, vi har nok strøm. Jeg tror, vi bruger for meget strøm. Ja, den her er snart færdig. Okay. Lad os prøve at gå ind i Nether. Og se, om vi kan finde en ghast, så vi kan lave ghast, få nogle ghast tiers. Jeg kan nok ikke looting, men det er der ikke lige noget at gøre ved. Men nu har jeg en bue i det mindste med pile. Okay, ghasty poos. Show yourselves. De skulle tage at skrue op for den der portal-lyd der, så man kan næsten ikke høre den. Ja, grønt til dig også. Hello, ghosts. Hvor jeg ved, hvor de er henne. Au. Jeg kan lige tage noget af det her. Det er så vildt, man får XP af mine, hva'? Tænk, hvis vi får... der var Essen, der skrev, hvis vi også havde mending på, så var det en uendelig hakke. Så skulle du aldrig op og reparere den. Jeg tager noget af det her, fordi jeg godt lide at bruge det til at stoppe de her lava fald her. Så hvis du nu gør sådan... Sådan. Så skal vi nok have. Nå, sådan der. Så kan man stoppe de her lavakaskader. Okay. Jeg tror, jeg vil futte lidt rundt og se, om jeg kan finde nogle ghasts. Hov. Jeg hører dig. Hvor er du henne? Please vær over land. Ja. Til dig også. Hallo. Hvor er du henne, ghasts? Jeg kan ikke lide sådan nogle huller der. Hvor er du henne? Herovre. Nej, herovre lyder du til. Det kan være, den er ude over. Den er deroppe. Kan du ikke komme herned, måske? Det ville være fedt. Jeg ser, den er ude og lave søen. Kom herned! Nå, jeg mørder nogle ghast, hvis jeg kan. Og så kommer jeg tilbage. Okay, her er en. Okay, jeg glemte at se mig for. Hvor faldt den hen? Herovre. Yes, vi fik en ghast her. En. Vi skal nok bruge to, så vi kan samle to køer op. Eller så skal jeg løbe to gange. Det lyder som om, der er en mere herovre. Jeg skal lige have pulsen ned igen. Hvor er du henne? Okay. Men det var en. Det var godt. Fremskridt. Se hvad der er derovre. Det er et fortress. Vores portal, den er der tilbage. Hvis vi kigger på kortet, så vi står lige der. Vores portal, den er hernede. Jeg har lavet waypoint, så den er lige der. Kan jeg gøre sådan her, så skrive hurtigt sådan, så vi ikke bliver spist, mens vi står og skriver. Okay, det var fedt. Nu ved vi, hvor fortress er der, når vi skal til at bruge blaze rods og sådan noget. Jeg løber bare rundt, fordi jeg venter på de der ghast spawner, så så jeg lige det der. Det var rigtig fedt. Okay, jeg må vente på den næste ghast. Ja, hej med dig.
Jeg er ved at grave en sti. Oh, den er færdig her. Okay, fedt. Hvad var det? Magma cream, den skal vi have. Den skal vi bruge til et eller andet, jeg ikke kan huske, hvad lige nu. De plejer at slå pænt hårdt. Jeg skal lige passe på de der zombie pigmen ikke vader ind foran os her. Nej, lag. Ikke lag nu. Nej, gå væk. I skal ikke komme herover. Voksne ting med, voksne med skarpe ting. Gå væk. Okay. Jeg har lavet en sti hele vejen over, mens jeg ventede på Garst. Der er desværre kommet flere. Fik jeg ikke nogen som helst? Jeg fik ingen af de der. Ingen af de der drops fra dem. Det var da weird. Ja, men sådan så jeg kan komme herfra, og så hele vejen over til det der fortress. Hurtigere end jeg skal lave en eller anden underlig vej. Så nu har jeg gjort sådan, så jeg bare kan løbe her. Og så den der vej, så kommer vi hele vejen derover. Okay, men jeg tror, vi prøver at løbe tilbage. Nu har vi en garst, og jeg gider ikke være herinde længere. Og så prøver at se, om vi har nok til at lave noget plastik nu. Og så lave en de der mob imprisonment ting. Hvis nogen af jer, der ved, hvordan man flytter fluids. Der er ingen fluid pipes. Der er sådan nogle drills. Og de der, og fluid tanks. Og så er der noget storage, og ja, fluid grids og sådan noget. Men der er ikke nogen andre måder at flytte fluids på, så hvis I ved, hvordan man gør det, så må I meget gerne fortælle mig det. Jeg vil gerne vide det. Det ville være fedt. Derind. Det der, jeg tog også lige noget glowstone, når jeg var derinde. Det er de godt nok lavet meget om. Det plejer at være gult. Nu er det orange. Orange, det er underligt. Er den ikke færdig? Nå, det er fordi, det har ikke været loaded, mens jeg var i Nether Ness. Vi skulle bruge... Hvad var det nu? Mob imprisonment. Hvad er det her? Mob filter. Okay. Ja, vi skulle bruge 4 af dem der for at lave et af de her mob imprisonment ture. Okay, og den er der næsten. Så vi skal have de her tre fyldt. Okay, men jeg tror bare, jeg venter her til de er færdige, så kan jeg begynde at hælde noget vand ind i den her. Fordi det får vi jo brug for. Så det vil jeg gøre, og så kommer jeg tilbage, når vi har nok til at lave det der imprisonment ture. Okay, ses lige om lidt. Okay, nu har vi nok af dem her. Så vi kan lave herover. Sådan. Og dem her skal vi så koge. Roots. Det er enrichment, det er ikke der. Det skal ind i den her. Sådan. Og jeg prøvede at lave en speed upgrade. Her, jeg har en speed upgrade i her nu. Fordi jeg vil prøve at putte den ind i den her, de her fluid extractors. Men jeg kan ikke putte dem ind i her. Jeg ved ikke, hvad det her over det er til. Latex. Ja. Så det ved jeg, ikke? Lad os se, kommer de her 4 plastik bære om? Ja, tak. Og dem kan vi så putte således. Og så har vi vores mob imprisonment tool. Fedt. Så kan vi putte noget af alt det her væk, vi ikke skal bruge lige nu. Hov, nej, lad os tage dem der med. Jeg skal ikke bruge dem der, den der, der, der. Sådan. Og det der skal vi heller ikke bruge. Og diorite, det skal vi heller ikke bruge. Okay. Så kan de stå og arbejde, og så kan vi løbe op og hente en ko, så vi kan få en ko frem op at stå, så vi kan få nogle bedre enchants. Prøv at se, hvor mange XP jeg har, efter jeg gravede den lange tunnel nede i Nether. Og jeg har fået plantet kartofler. Men nu kan vi snart skifte til, hvis jeg får den her ko frem op at stå, så kan vi snart begynde at spise steak i stedet for. Men nu har vi kartofler og gulerødder og hvede til at breed køerne. Og mere ved, og pumpkins og melons. Oh, what the? Dig. Kom, jeg skal... Hallo? Stå lige stille. Hallo, makker. Du der, den høje mørke. Med det sort hår. Og han smed ikke andet end sit gravel. Nå, jeg løber lige op og ser, om jeg ikke kan finde de der køer igen. De var heroppe nordpå. Er det ikke nordpå? Jo, det her er nordpå. Så vi kan samle det der. Og jeg kan måske samle den der Enderman op. Nå, pyt med det. Vi er tilbage om 2 sekunder. Der er de jo. Kom her. Joink. Kan jeg tage nu igen?
Ja, okay, godt. Og de bliver ikke slidt op, så nu skal vi bare hele vejen hjem igen, og så hoppe igen efter en mere. Så skal jeg også lave et sted en indhegning til dem. Så har jeg ryddet et lille område her bag ved mit hus. Så tænker jeg, vi kan prøve at gøre sådan her. Der burde være plads til nogle køer herinde. Og så har jeg lavet nogle af dem her. Så vi kan putte dem ovenpå her. Det betyder, at vi kan hoppe over, men køerne ikke kan, håber jeg. Og jeg er evigt god til at placere tæpper, kan I se. Okay. Og så må vi hellere få noget lys herind. Lad os lige se F7, den her i nærheden. Er der noget her? Der er noget herovre. Okay, og så selvfølgelig heroppe. Jeg fældede nogle træer her, så. Okay, men det burde ikke være et stort problem. Der kan selvfølgelig godt spawne monster heroppe et eller andet sted, og så falde der ned til køerne, men det jeg må løse det problem, hvis det opstår. Tada! Du bliver derinde, okay? Ja, nemlig dig. Så skal jeg op og hente en ko mere, og så skulle forhåbentlig være færdig med alt det her ko-pjat. Og F7, eller så kan jeg sætte fakler hele vejen herfra og deroppe. Lad mig igennem. Jeg hader junglen. Dumme natur. Joink. Det er forhåbentlig sidste gang, jeg har løbet den tur. Jeg har først lavet en vindmølle mere, fordi jeg blev ved med at løbe tør for strøm. To køer. Endelig. Kan jeg højreklikke og høste? Nej, det har jeg ikke installeret. Man kan downloade en mod, der gør, at du kan højreklikke for at høste. Det har jeg ikke gjort. Det kan være, at jeg skulle gøre det. Fordi det er egentlig meget smart. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke gør det i Minecraft. Sådan, så du bare kan klikke på det, du gerne vil have, i stedet for, at du skal ødelægge det for at samle det op. Dig og dig. Make it a baby. Ja. Endelig. Okay. Det var det for i dag. Men nu har vi en god farm, og det er godt. Så mange tak, fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv, og så ses vi næste gang. Hej.